nogle af Hollys gæster allerede kommer. Ikke, Holly? Det er din fødselsfest. Ja, jeg har altså noget om at tænke en lille ting i stedet for en blomst. Ej, hvor er du sød. Åh, hvor er du sød. I love it. Tak, mor. Tak. Åh, hvor er du sød. Tak. Det er bare en lille ting. Og der er lige lidt snacks, indtil frokosten kommer. Ja. Hvad er det med dig? Skal mamma smage? Skal give mamma den? Ej, hvad for møs? Hold da op med ballonger. Ja, der er lidt ballonger, ikke? Er det Brian, du har sat dem der, alle de der klumper der, det er en ballonmaskine. Ja. Så, men ellers er det faktisk mest Nikki, der har pustet. Ikke, Nikki? Hej, Brian. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Stor pige. Ja, hvad må man sige? Det er da godt. Ja, det er vildt. Vi fejrer jo holiday. Ej, hvem er den fra, Holly? Ja. Det er Lofas navn. Oh my god. Ej, det er lækkert. Har du lavet det? Nej, det der to har jeg selv lavet. Før jeg tager den, det kan gå i stykker. Holly, det er altså bare en lille ting. Ej, hvor er det sød. En lysestag. Der er røgnet ud af den. Ej, må jeg prøve at se her lidt. Du kan bruge til to ting, til at lægge stenen ned i, eller til at lægge den lyse. Der er Holly på. Kan du se, der på vas? Må jeg se, Holly? H-O-L-L. Ej, hvor er den sød. Det var sødt af dig, Sofia. Nødt til at fortælle noget. Følgerne tror, at denne her pæne unge mand er Stines kæreste. Det tror vores søde fans, og nu er vi nødt til at fortælle, hvem den mystiske mand er. Vil du fortælle, hvad det er for en mand, du sidder hos? Nej. Skal jeg fortælle det? Det er Hollys storebror. Holly har en storebror. Er det ikke rigtigt, Mikke? Jo. Ja. Det er ikke Stines kæreste. Du troede, du var kæreste. She wish! Men så fik jeg opklaret det. Ej, det har fået min fødevarer. Det er kortet, Sofia valgt. Sofia, er det ikke rigtigt, du har valgt kortet? Jo. Til Holly. Ej, må jeg se kortet, Holly? Skal jeg læse det højt? Mor, må vi læse det på video? 7! Ej, hvorfor tror du, der står 7? Ej, du er så klog. Du har den klogskab fra din mor. Kære smukke Holly, stort tillykke med de 7 år. Tak, fordi vi må komme og dele dagen med dig. Vi elsker dig højere, end ord kan beskrive. Håber, du får en fantastisk dag. Knus, mormor og morfar, Maja og Sofia. Åh, hvor sødt, hvor skat. Og hvad får du, mamma og mor fra Malle og Fia, Holly? Wow. Åh, det er den der, du har kigget på. Kan du sige tak? Kan du sige tak? Det er den, der kan flyve. Så må du give mig en krammer. Ja. Og Malle og Sofia. Sorry, at jeg tog dig lidt ved året. Okay. Til smukke Holly fra mormor og morfar, Maja og Sofia. Hvad er det? Ej, hvor fint! Må se, Holly? Og kan du sige tak? Tak. Selv tak. Hvor er brugt, skal jeg tage papiret, Holly? Er det for oldemor og oldefar, Holly? Jo, det er det. Jeg tror, det er til Mason. Ej, jeg tror, det er til Mason. Ej, hvor er den stød, Mason. Du må jo se, mormor. Tak, mormor. Ej, det er cute. Ej, det er virkelig. Jeg var også sådan en. Hold jer folken ud. Ej, hvor er den cute. Har I også fået slikposer, oldemor, oldefar? Ja, og Mason er der også. Mason, der er også en slikpose til dig. Jeg kan altså høre ham et eller andet sted, men jeg kan ikke se ham. Er det også for oldemor og oldefar, skal jeg? Det er for... Nå. Ej, det var for cute, den sweater. Hvor er de søde. Det er også, at vi ikke kan være med, men at jeg er i coronatiden. Ja. Hov, jeg tror, der er et kort på. Hvor der var også et kort, vi lige skal læse. Det kan være, som nogen kan læse kortet. Du har fået 200 kroner også, Olle Mollefar. Kan du lige sige tak? Ej,
tak. Kære Holly, stort tillykke med de 7 år. Håber du får en dejlig dag. Mange kærlige hilsner. Ollemor, Ollefar, onkel Lause og onkel Lars. Og så fik du lige øje på pengene, hva' skat? Ja, det gør hun. Mormor, er det fra mormor og moster Simone? Ja, det er søde, tak. Hvad får du af mormor og moster Simone? Nå! En snemand, kan du sige tak, Holly? Ej, hvor sødt. Holly, kan du sige tak? Tak. Mason fik tak. Det var helt vildt. Er det svært at læse kortet, skat? Skal mor læse det? Tillykke med fødselsdagen, smukke Holly. Skal der hjælpe? Okay. Da-da. Må man læse det højt? Ja. Er I sikker? Okay. Kære smukke Holly, kæmpe stort tillykke med de 7 år. Vi har glædet os meget til at skulle fejre dig. Du er den smukkeste og sjoveste lille pige, og vi elsker dig så højt. Vi kan slet ikke forstå, at du er allerede 7 år. Masser af fødselsknus og kys fra Stine, Martin og Simone. Åh! Værsgo! Ej, skat! Hvad får du af dem, skat? Der er bare noget irriterende lys, Nadja. Ja, men jeg ved det godt. Det er ikke så godt. Eller er det bare din telefon? Ja. Hvad har du fået af Mona? En taske! Jeg har en taske! Ej, hvor er det sød. Kan du sige tak? Tak. Her ligger gavebongen, hvis den skal bytte. Tak. Ja, det tror jeg ikke, den skal være. Så bliver du fint. Ej, hvor er den fint. Det er meget sjovt, for den minder os om os. Hvor meget er sådan en børnekopi? Altså, er der også sådan en seng? Nå, er der... Jeg er spændt på, hvad det er. Hvad tror du, det er? Prøv det med gab. Jeg tror, det er med gab. Ja. Det er ikke nemt, hva'? Ej, prøv at se, hvor sjovt. Den har også hjerte, ligesom tasken har hjerte. Hvor er det fint. Sig lige tusind tak til Signe, Simone og Martin. Tak. Det var så lidt, skat. Ej, prøv at se her, Holly. Ej, tænk, du bliver sådan en lille dame med taske. Ja, ja. Jeg synes bare, jeg overvækker selv tilbage. Så er frokosten kommet, og vi skal have pizza. Pizza. Så det gode. Det var godt. Så er jeg lige ved at gøre noget kage klar. Vi skal have tændt de 7 lys lige om lidt, så du kan puste. Og der er en jordbærlagkage og en bananlagkage. En kagemand. Ja.
Og en brownie, som jeg også har lavet. Og Sofia sidder lige dernede og laver perleplader. Det er hyggeligt, Sofia. Hvad skal lave? Er du i gang med at lave perleplader? Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg synes i hvert fald, det er nogle lækre, lækre kager. Nej, det skal vi heller ikke. Holder du lige håret, imens du puster? Åh, nu skal så kan du puste 7 lys ud. Ja? Hun har 2. Så kan vi lige synge. I dag er det Hollys fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til, når hun hjem fra skole går. Hurra, hurra, hurra. Så skal hun hjem og holde fest for dem, som kommer med som gæst. Dejlig chokolade og kager til. Tillykke, skal du lykke. Hurra, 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 hurra. Okay. Åh, det var godt, mor. Så sætter jeg også lidt lækker på bordet. Og alle sammen er ude og hoppe. Hej. Hej, Nadia. Hej, Nuki. Hej, Simone. Du har også fødselsdag i dag til lække. Tak. Så nu skal I gå i gang med at spise. Det er det der. Jo, tak. Mor, det er altså nu. Åh, Holly! Wow, Holly! Tak, Holly! Ha' det god, skat! Holly, får du det ben på, skat? Hvorfor har hun kun et ben på? Holly! Prøv at se, om hun kan flyve. Hold lige, altså prøv at komme over med hende her. Hun fløj lige før, men jeg tror, man skal gøre et eller andet. Hun fløj lige før. Jeg prøver at læse på den her. Må jeg lige tage i ånden? Ja, det må du gerne, fordi der må der være et eller andet, så hun kan flyve. Det er ikke den der, eller den her. Hun begyndte bare at flyve lige før. Og vi må ikke skyde noget sted sådan her. Det er her, jeg håber på mormor. Ja. Er det ikke, du holder for højt på det? Vi har et brugt. Det er værd, hun ikke har mere strøm. Ja, det tror jeg altså. Og okay, hun skal opløde, Holly. Nu gik hun op. Prøv at hende står nu. Fly! Nu begynder hun, Holly. Ja. Må man så gøre det med hånden, så hun ikke... Og man kan spytte med hånden. Ej, hvis man har hånden under, så lander hun ikke, Holly. Nej, så bliver hun ved at flyve op, hvis du skal gøre sådan her. Ej, hvor fedt. Det er bare lidt svært her, ikke? Jo.